TV-avisen, god aften. I dag er på mange måder en mindeværdig dag. En af de helt store nyheder er, at den engelske mand Abraham Darby har nu fundet en realistisk måde, hvorpå vi kan anvende kul til at producere råjern. Dette betragtes som en milepæl i den industrielle udvikling. Vi har en mand på stedet, hvor Abraham Darby altså i dag har holdt pressekonference, hvor han har fremlagt sin metode. Jeg står her sammen med de andre medier til Abraham Darbys pressekonference, hvor han vil forklare sin storslåede og revolutionerende udnyttelse af kul. Og på denne måde kan vi effektivisere produktionen af en masse af vores moderne salgsvarer. Og jeg tror på, at dette stykke kul, den her form for kul, kan blive afgørende for vores industri i fremtiden. Flere og flere er begyndt at bruge toge til at transportere varer mellem landegrænser og indenrigs. I dag er en rigtig glædelig dag, fordi at den første jernbane er blevet åbnet for passagerer. Det drejer sig om Stockton-Darlington-banen, som ligger i det nordøstlige England. Denne bane hedder Locomotion. Vi har selvfølgelig dækket denne indvielse. Undersøgelser har vist sig gennem en længere periode, at der er rigtig mange familier flytter fra landet og ind til byerne. Vi har set lidt nærmere på, hvad denne tendens hvorfor den er her. Og vi har derfor fanget en familie, som vi har stillet et par spørgsmål. Undskyld, må jeg stille jer nogle spørgsmål? Ja da. Hvorfor har I bestemt jer til at flytte ind til byen? Det er på grund af, at mulighederne for at få arbejde herinde er blevet meget større, så det vil være bedre for os at komme herinde og arbejde, så vi tager chancen med at flytte fra landet. Hvorfor tror I kan få arbejde inde i byen, når I ikke rigtig kan ude på landet? Det er fordi, at nu der er kommet alle de der fabrikker, så nu kan vi arbejde mange steder. Vi kan have fast arbejde, og vi kan gå på arbejde hver dag. Hvilket arbejde flytter I ind til? Altså vi flytter ind for at arbejde på bomuldsfabrikkerne. Ja. Det er egentlig derfor, vi kommer hen. Skal I alle sammen arbejde derinde? Ja, og så lille Alma her, hun skal ind og lave tændstikker. Okay. Tak fordi I medvirkede. Ja, det var så lidt. I morgen er det fredag, og fredag betyder som altid... Nej, vent. Jeg får lige at vide i min øresnegl, at London er fuld af optøjer. Det lyder som om, at en ung arbejder er begyndt at snakke til de andre arbejdere om, at de har rettigheder. Hvad søren? Der er en tydelig bevægelse hos de unge. Flere steder i London er der, som vi nok har informeret jer om tidligere, begyndt at komme disse unge vandalister, som forventer at få rettigheder og få uddannelse. Vi har optaget en af dem i London nu. Mine forældre har arbejdet hele deres liv, og nu skal jeg også gøre det, for jeg ikke kan få en uddannelse. Vi skal kæmpe for, at vi kan komme i skole, vi skal have en uddannelse af vores børn. De skal ikke længere arbejde. Og med det vil vi sige tusind tak for i aften. Vi vender selvfølgelig tilbage med morgendagens nyheder i morgen aften samme tid.